Er du gal? Der er smukt heroppe. Det her, det var lige det, jeg drømte om, da vi planlagde turen herop til Sverige. Og hold nu op, hvor jeg glæder mig til at ligge her de næste par dage. Ja. Jolland Fælde, Karl-Erik Anne, Lars Kisser, Birgit Sten og Jesper og Jan. Det er godt nok crazy, sådan en stor bådplads, der ligger her. Eller der kan i hvert fald ligge et kæmpe skive. Det bliver spændende at se, om der kommer nogen og lægger sig til her i løbet af dagen. Nu skal vi en tur herop og se, hvordan det ser ud. Nå, jeg var så den eneste, der kom helt op på toppen. De andre, de blev et stykke længere nede. Men det er godt nok også, kan godt være lidt svært lige at klatre lidt rundt her. Men det er godt nok helt vildt, som altså man kan se skærgården herfra, og alle de små øer og små klipper, der ligger ude i vandet. Jeg vil sige, at jeg er nu stadigvæk hunderad for at gå på grund. Jeg har sagt undskyld til Jesper på forhånd, men det er skisme ikke helt sjovt at have det sådan. Det er nu fedt at sejle i en flotilje. Så har man også nogen at spise aftensmad med. Hold da op, hvor et skiv der kommer her. De skal til at ligge her ved siden af Jesper og jeg. En ordentlig skåndert fuldt med en masse unge mennesker. Det skal nok blive hyggeligt. De kunne nu godt trænge til at få smurt et eller andet på det der. Det piver godt nok en hel del. Men det var også godt, at der ikke var nogen, der var så modige i en sejlbåd at lægge sig til, fordi at, de skulle da godt nok have klatreudstyret frem for at kunne kravle op. Men lige om lidt, så er det faktisk badetid. Jeg kommer måske til at lave et vedmål hjemmefra om, at jeg skulle bade hver dag. Jeg er ikke virkelig helt kommet i gang endnu, men i dag er der i hvert fald vejr til det. Så lige om lidt, så er det tøjskift, og så skal vi simpelthen en tur i baljen. Det er spændende, om jeg kommer under. Jeg er ikke ret god til koldt vand, og det er det skisme heroppe, fordi det er det i juni måned. Det er ikke noget, der bliver varmt ret meget op. Så. Det her vi ligger. De sidder alle sammen herude. Så er den der kæmpe skåndert. Så er vi tilbage igen på vores lille båd. Med et lille solpanel der. Der ligger også et par både derovre. Så sejler vi fra Kælkerøen. Den ligger derude. Vi har simpelthen lige speedet op. Ej, nu er det først ude af havnen. Så kan jeg se, så kommer Karl-Erik og Joanna. Bagved der kommer Birgit og Sten. Og rosinen i pølseenden er Susanne og Jørleif. Men nu stikker vi videre til næste havn, hvor vi skal ind og ligge i et par dage. Måske kun en dag. Der skulle komme lidt regn. Vi skal lige have fyldt op på strøm og vand og så videre og i bad. Og så er det ud at lægge fanker igen. Nu sejler vi mod Stenungsund. Og det er ikke fordi der er ret meget vind, og det vind der er det imod os, så det er uden sejl og for fuld motor. Og lige bagved, der ligger Valborg, også uden sejl. Og endte vi lige midt ind i byen her i Stenungsund. Der er godt nok skønt. Har du sådan en GDPR-formular? Ja. Så den skal vi til en klubaften, så de siger, nå, nu ser vi drikker igen.
De har lovet lidt regn her lidt senere på dagen. Det er ikke nemt at se med det vejr her. Men nu bliver vi i hvert fald lige her i nat, får tanket op, gå på vand og strøm og få et dejligt bad.